Vi har om teksten Polterabend. Forfatteren til Polterabend, han hedder Jan Søndergaard. I dag er han 52 år. Han er født den 15. august 1953. Og generelt så er Jan Søndergaard rigtig glad for at skrive første person. Altså jeg fortæller. Han bestemmer i de fleste tekster, ligesom i Polterabend, hvad vi skal vide omkring tankerne, der kører rundt i hovedet af ham, og også omkring personerne rundt omkring ham. Teksten den er udgivet i år 1997, og det er en novellesamling. Novellesamlingen den hedder Radiator. Resuméet af Polterabend, ja, altså den handler om nogle venner, der holder Polterabend for en kammerat, der hedder Simon, hvor de drikker en del og spiser en lille smule. De kører til byen med tog, imens de synger og fester. De klæder Simon ud som en baby og går rundt med ham i gaden, hvor de råber mærkelige ting og ydmyger ham foran de andre. De får Simon til at hoppe i storkespringvandet og lader som om, at det er en kravlegård. Simons kammerater siger på et tidspunkt, at Simons kommende kone ikke har patter med yver, og det gør så, at Simon han bliver rigtig sur og kalder ham for en bøsse, og så eskalerer det hele. Simon han begynder at puffe til ham, og så begynder de ligesom at slå ud efter hinanden. Og ligesom til sidst i teksten, da tumulten den stopper, falder Simon til jorden, fordi der er et gasprojektil igennem hans højre øje. Og så er det egentlig afslutningen på teksten. Ja, og titlen, altså novellens titel, den passer rigtig godt til teksten, da det jo ligesom er selve Polterabends-dagen, den fortæller os om og handler om. Så det passer godt sammen. Fortællersynsvinklen, det er skrevet i første person, altså jeg fortæller for eksempel. Så kan man se side 4, linje 6 fra neden i den første spalte, der står: jeg satte mig ved bordet i udkanten af den udendørs gruppering og bestilte en flaske, som desværre viste sig at være uinteressant. Altså, den er skrevet fra en ydre synsvinkel. Altså, det er sådan en observant, der sidder og kigger på den her gruppe. Handlingen den strækker sig over en dag. Det ved man, altså da Polterabend som regel kun varer en hel dag. Og samtidig kan man høre på, at tingene, de laver til Polterabend, det er ligesom noget, der kun sker den ene dag, og han forklarer det ligesom. Ja, og så har vi skrevet, at teksttypen den er meget handlingsmættet, fordi der altid sker noget. Sådan, man bliver ikke sådan fortabt i den. Det bliver ikke sådan langsomt og kedeligt. Og den historiske tid, den er meget nutidens Danmark. Altså det ses jo helt tydeligt, da det nok er den måde, et Polterabend måske vil blive holdt på i dag. Og der nævnes jo blandt andet også caféer, så det vil give god mening. Hovedpersonen, det er jo så Simon, og ja, han skal giftes med Eva, og de er begge to i den her novelle, der skal de på Polterabend. Simon er dog vokset fra sine venner, og føler sig enormt ydmyget i den her situation, de er ude i. Og han føler sig på den barnlige del, altså det kan man se i side 83 afsnit 3, hvor der står noget med den sparkedragt og det med storkespringvandet. Men altså, han lader dem alligevel gøre de ting, de har lyst til. Og så bipersonerne, der har vi skrevet, det er hans venner, og så Eva. Og vi gætter på, at de alle sammen er i alderen 25-30 år. Ja, og miljøet, altså det foregår rundt i København, i Strøget, og så i metroen. Og som sagt tidligere både på café og diverse steder, hvor de ligesom hygger sig og drikker en del og larmer rigtig meget og synger. Ja, og miljøet det er beskrevet, det vil vi sige sådan, det er meget naturligt. Altså ment på den måde, at miljøet i teksten svarer til den, vi har i dag. Så det er ikke sådan, de beskriver det som virkelig dårligt eller virkelig godt. Så vi tænker, at det er egentlig bare en ganske almindelig dag i Danmark. Og Simon han gennemgår en forandring. Altså han er vokset fra sine venner, og ja, han synes, de er faldet lidt af på den. De har ikke set hinanden i noget tid. Og ja, de er meget barnlige i hans øjne. Teksten den er så opbygget i spalter, og den var 6 sider. Den er kronologisk fortalt. Ja. Og så vil vi også gå lidt ind for arbejderklassen, fordi det var noget, Jan Søndergaard gik meget op i. Så vi kiggede, om det var overklassen, middelklassen eller underklassen. Og der kan man med det samme se, at det tydeligvis ikke er underklassen. Altså det får man at vide, fordi de bor i en fin lejlighed, som er rengjort. Og de ligger ikke i et slumkvarter, hvor der kun er ballade og ting og sager. Så derfor er det middel- eller overklassen. De har samtidig råd til at holde et bryllup, som højst sandsynligt kommer til at koste en del penge. Derfor gives der jo heller ikke udtryk for, at de mangler penge eller ting i deres lejlighed. Så det betyder, at de må ligge i... vi tænker middelklassen, at de har en indtægt på normal middelklasse, eller måske lidt i den høje ende. Men det ligner mest bare middelklassen, føler vi. Sådan lidt budskabet, altså der vil vi sådan også sådan beskrive, hvilke problemer der var i teksten. Altså i starten er der jo ikke noget problem. Det er først senere, fordi de har drukket så meget, og der så bliver sagt noget til Simon, som han er træt af selvfølgelig. Og det er så derfor eskalerer i ren ballade, og derfor ender det helt galt.
Ja, så derfor mener vi, at budskabet det kunne være, at det er rigtig fint at holde polterappen på en af sine venner, bare man også kan styre sig selv. Der er ingen grund til, at de går så meget amok og drikker så fulde, at de ikke kan styre hvad de gør af ting og sager. Så det føler vi ligesom er budskabet, og det føler vi netop godt, man kan bruge til noget. Da det ligesom forklarer os, at det er altid fint at hjælpe hinanden og holde sådan nogle ting, men man skal ligesom også måske sige til den anden, at du skal lige tage det lidt roligt, så du kan holde hele aftenen. Så har vi perspektiveret den til Bananfluerne, som Jan Søndergaard også har skrevet. Og det er Bananfluen, det handler om en ung mand, som er færdig med sit studie. Og den største forskel mellem de to tekster, altså Polterappen og Bananfluerne, det er, hvilken arbejderklasse de kommer fra. I Polterappen, som vi har været inde på, er det tydeligvis middel eller den høje ende, da de jo netop bor i en fin lejlighed og et rent og fint kvarter. De udtrykker i hvert fald ikke, at de er utilfredse. Og i Bananfluerne lever han i et slumkvarter, som han sådan set selv fortæller, og derfor kan vi så regne ud, at det ligesom er underklassen. Det er jo ikke som regel. Hvis man er i middel eller høj, lever man jo ikke i et slumkvarter. Og i begge tekster sker der lige pludselig noget drastisk. I Bananfluen, der har naboen lagt død i flere måneder, finder han ud af, fordi politiet kommer og stiller ham nogle spørgsmål. Mens det højst sandsynligt i Polterappen ender med, at hovedpersonen han dør. Så man kan sige, at begge tekster de ender på en rigtig skidt måde. Altså, jeg vil vurdere Polterappen til at være en rigtig fin tekst, da jeg synes, den er meget sigende om, hvordan Polterappen højst sandsynligt vil se ud i dag, og den samtidig fortæller nogle ting, vi burde tage med lidt mere ro. Så derfor synes jeg, det er en rigtig god tekst, Jan Søndergaard har skrevet. Og samtidig det der med, at der er så meget forklaring fra jeg-fortælleren, det synes jeg er rigtig godt. Ja, jeg synes, det er en god tekst, fordi at, den er skrevet i et let forståeligt sprog. Den har ikke været så svær at læse, som eksempel Gilleleje var. Jeg synes, der er mange sådan, ting fra teksten, man kan uddrage. For eksempel det med personkarakteristikken. Det er meget sådan mere deres måde at opføre sig på, når man trækker ud den vej. Mm. Men ja, jeg synes også, det er en god handling. Og det der med, at til sidst så skal man selv regne ud, hvad det er, der sker. Skal vi bare lige slutte af sådan.